Er der noget i dit show, som ikke gik efter planen, vil jeg gerne høre? Jeg fik forulempet en 15-årig dreng. Så dur det ikke at gøre det med de der vaskehænder, som du gjorde. Og jeg kan love dig for, de er stadig rigtig hårde mine brystvorter inde bagved. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.